Hej alle sammen. Mit navn er Per. Yes, Per. Og mit navn er Benjamin. Og endnu en gang, så tager vi dagen. Og i dag, der bliver det bare noget chiller, hvor vi viser, hvad der er blevet lavet. Fordi at, det kunne vi godt lige gøre, synes jeg. Fordi i morgen, der skal vi jo danse rundt om juletræet og alt sådan noget. Det bliver så godt. Men Benjamin, vi skal have fjernet den 23. ved kalenderlyset. Det skal vi. Og det er lige, hvad vi skal. Jeg kan ikke se noget for dig. Sådan. Whoops. Wow. Ups. Jeg har en knæblok. Nå. Så jeg ved ikke, skal vi ikke bare... vi går ikke hen om i datoer og sådan noget, fordi det bliver lidt svært at huske sådan noget. Så det er egentlig bare, hvad vi lige kommer forbi. Ja. Så man starter selvfølgelig her. Og det første, jeg lægger mærke til, det er slikstokkene, som Ulle lavede ved den 3. december, kan jeg huske. Og de er blevet meget fine. Dem kan jeg godt lide. Ja. Hvis man så går lidt videre, så finder vi... der var engang et kalenderlys, men nu er det selvfølgelig kun den 24. tilbage. Og det synes jeg, det har fungeret meget godt. Og hvis vi så går bagom, så har vi Fossis nisse. Ja. Har du ikke noget at sige om den? Den er lidt... ser lidt træt ud. Den ser lidt wasted ud. Har noget meget sej øjne. Nå ja, sej. Det er jo lige det, de er. Ja. Jeg ved ikke, er det så ikke en god idé, hvis vi går herover af? Det er det nyeste sted, tror jeg. Der er en mini-zombie efter dig. Nå, den gemte sig. Ja, den kæmper lige. Yes, og når man kommer herom, så er det første, man ser, det er en meget grim risengrødsskål. Jeg ved slet ikke, hvordan det er muligt at lave den så grim. Det er helt... Slam. Altså, det er jo mig selv, der har lavet den. Den er dækket med sne. Ej, det skal vi lige fjerne. Det er altså ikke fedt. Nej, det er ikke fedt at have at have sne på sin risengrød. Det må være lidt koldt. Ja, det må være pænt koldt. Væk mad. Væk. Sådan der. Det var basically det. Det er også lidt svært. Det ser lidt bedre ud. Ja. Men det sneer også. Og så kommer man videre, og så ser man min yndlingsbygning her ved Vikingebyen. Og det er pingvinen. Pelle Pingvin. Pelle Pingvin. Jeg synes virkelig, den er sej. Det er virkelig min yndlingsting. 100%. Der var en endermand. Og så kommer vi videre. Og så ser du, Benjamin, at Grip, han har fået lavet noget her. Ja. Mener du jordstykket, eller hvad mener du? Jeg mener væggen. Prøv at se. Han er ved at gøre det frosten-agtigt. Det kan jeg godt lide. Skal vi lige tage en runde? Okay, vi racer om at se, hvem der kommer først, okay? Du skal tage den til venstre. Nej, jeg tager den til højre. Okay, jeg tager den til venstre, så. Så tager du jo. Ja, det er jo... Okay, 3, 2, 1, go! Nej, bare. Hvad så? Det er ikke fair. Det er det jo. Hvorfor er der jord over det hele? Det ved jeg da ikke. What? Ja, jeg vandt, Benjamin, jeg vandt! Ja, jeg er her også. Ja, jeg vandt stadig. Okay, men det er en meget, meget fin parkour, som vi har prøvet et par gange. Du har bare stenet den fuldstændig. Nå, det har jeg jo. Ja, du hoppede lige herover, så over på jordet her. Nej, jeg gjorde jo det gjorde jeg jo ikke. Nej. Okay, så kommer vi videre hen, og så kommer vi hen til den lidt ukreative julesok. Og så alferne. Det er ikke en meget så holdt op med sne. Det er ikke en meget imponerende bygning. Det synes jeg ikke. Nej, det synes jeg heller ikke. Okay, vi ændrer pøler. Holy moly. Og så kommer den her vej igen under slikstokkene her. Og så kommer vi hen til der, hvor der virkelig er sket noget. Vi kommer forbi den her. Ja, du snakker lidt nu. Og så ser vi den her tynde gløgg her, der bare skal drikkes i morgen. Overmorgen.
Det er Og så i det der. morgen. Nå ja, i morgen. Ja. Benjamin. Ja. Og hvad har vi her? Det er måske ikke så smart, det der. Jeg spørger dig, hvad vi har her, Benjamin. Ja, det... Så Det er en snekugle. En snekugle. Eller en ostekugle, jeg ved ikke. Juletræ og sådan her. Ja, så er det sådan, at man ryster, og så sneer det derinde. Ja, ja. Den er meget fin. Og så kommer vi til en cool ting. Den kan jeg også godt lide. Total stilhed. Oh no. Så kommer vi op til kanen, og I lægger nok mærke til, at hestene har ikke, eller rensdyrene hedder det jo så. Og det er simpelthen fordi, at vi tror det. Vi ved det selvfølgelig ikke. Men det har noget at gøre med de der leads, som når man går ind og ud af chunks, eller noget i den stil, så fucker de helt op. Vent, nu er der også et rødt uld, der er smadret. Wow. Det har du. Wow, det er de der, det var da du... Benjamin, det der, det kan du ikke derfra. Can do this. Nej, men prøv at se, gå herud og sæt den. Ja, I can do this. men det her det er simpelthen kanen, som mig og Spirit vi byggede. Og Benjamin jo. Bare kun Kan mig. man ikke komme op her? Det kan man også godt. Ikke et eller andet her. Nej, man kan godt. Se, ikke svært. Easy. Easy. Og herfra så kan vi se en del ting, men vi smutter derned igen. For at se på tingene. Okay. Ja. Jeg har en vandspand. Du kender det, Benjamin, du kender det. Ja. Ned med dig. Wow. Du faldt faktisk hele vejen ned. Wow. Et liv. Et liv. Okay, Det klar. her armor her, det er ikke ret godt. Er du klar? Ja. Åh, Cheater. jeg brugte vand, det hjalp ikke engang. Nå, det næste vi ser, det er højst sandsynligt Brems snemand her. Som jeg synes er, den er også blevet meget fin. Jeg synes alle tingene her, de er blevet rigtig, rigtig fine og cool og Ja. mega seje. Så går vi så ikke herovre. Vi gemmer juletræet til lige bagefter. Ja. Og så har vi engelsk gave til Grip. Som tak for lån af Vikingebyen. Og der er en masse seje ting. Og ups, det... Vi tager dem efter vi har optaget. Okay. Okay, godt. Og så her så kommer vi over til Bises julemand. Jeg synes den var meget fancy. Den er bare ja. awesome. Den er bare awesome. Awesome. Og så kommer vi til juletræet. Ja. Og det var Jubel, han byggede det vist. Donnie satte vist lys, og jeg ved ikke om han også pyntede det. Det ved jeg ikke om der var en anden en, der gjorde. Ja, Donnie han har puttet lys på den vist. Ja. Så er der vist den anden, der har pyntet den. Ej, jeg kan ikke huske det. Nå. Men jeg synes i hvert fald, det er blevet rigtig, rigtig fint. Så går vi herover. What? Man kan gå ind i snemanden. Det vidste jeg ikke. Der er bare nogen, der har ødelagt det, tror jeg. Ja, lad os dræbe den. Du gik ind i det. Det ved jeg da ikke, du gik selv derind. Det er vist godt, jeg har fire protection armor på. Ja. Og her så kommer vi til min iglo hernede. Som er lille, men fancy. Så har vi grønlænderen her. Hej, jeg hedder Shaka Jawa. Shaka Jawa. Og så en gløk mere. Ja, men vi mangler noget herover, Benjamin. Nå, han er med herovre. Ja. Det vidste jeg jo. Herover så har vi nemlig Beaks sneslot, som... Jeg synes godt, der kunne være noget herinde, men det er der spillet rigtig nice. Wow. Hallo? Jeg elsker bare mit Minecraft lige nu. 6. december. Ender Pearls. Ja. Hvorfor har han så mange Iron Trapdoors? Nå. Men så er der random sne ude. Bare tilfældig sne. Det er godt nok is, men... Det er rigtig nok. Det der med at tale, det er ikke lige mig. nej. Så er det godt, jeg har en backup. Ja, det er rigtigt. Du er kun min backup. Ja. Og herovre så har vi Freds Lucia optog. Og det der, det snakker vi ikke om.
Som Kasper, han har smadret. Ja, jeg ved det godt. Det må du undskylde for, at jeg kom til det. Skal jeg vise dig, hvorfor? Eller hvordan jeg kom til det? Nej, for så gør jeg bare det igen. Nej, men det var fordi, at jeg skulle se, om man overhovedet kunne slå ham der. Fordi nogle gange, så når man slår dem her, så smadrer de jo. Så skulle jeg se, om man kunne slå dem. Og det kunne man ikke. Og så kom jeg ligesom til at smadre det. Og det var ikke så smart. Okay. Så kommer vi herover, og så ser vi den nyeste af alle nyeste ting. Og det er pejsen. Det er en dejlig varm herovre. Åh, spej, det er varmt. Jeg behøver ikke engang have alt det her tøj på. Ej. Nu vil jeg gerne have tøjen på igen. Min hjelm har 13 durability. Nå. Videre her, så ser vi, og vi skal huske ikke at kigge i gaverne. Altså en flamestop mere end en. Der er guld her i. Prøv at se, der er guld. Glædelig. Wow, det er troll. Bare lige når man åbner før næsten en glædelig jul. Ej, hvor nice. Så kommer jeg her til ønskelisterne, som ikke rigtig virker. Så. Ja, det er træls. Jeg ved ikke, mangler vi noget? Nu skal jeg tænke mig godt om. Jeg føler lidt, at vi har taget det hele, men jeg er bange for, at vi har glemt noget. Fordi det vil jeg helst ikke have. Nej, den har vi taget. Jeg tror, det tror jeg altså også. Det tror jeg også. Vi skulle have tallet. Dog. Jeg ved ikke. Ifølge den fine liste, jeg har, så tror jeg, vi har alt. Men er det din hukommelse? Nå ja. Min hukommelse. Der er lige en ting her. Cassiopeia. Nå. Men det var simpelthen alt for den her video, tror jeg. Vi har vist det hele, og jeg synes virkelig, Vikingebyen, den er blevet virkelig fed. Julevikingebyen. Hedder den jo så nu. Jeg ved ikke, om Grip kommer til at tage det meste af det ned. Det håber jeg ikke. Jeg ved ikke. Fordi... Nissehurene og måske sådan noget. Ja, måske de mest julede ting. Jeg synes, Snemanden, den kunne han for eksempel godt beholde. Ja. Men jeg ved ikke rigtig, juletræet, det kunne man måske bare fjerne pynten og sådan noget, eller beholde det ved jeg ikke. Men jeg håber i hvert fald, at han beholder de fleste ting. Og så kan han altid lige få noget gløgg, jo. Ja. Så, men det var simpelthen, vi smutter over til kalenderlyset. Og, holy moly. Tag lige hjelmen af. Vi tager hatten af for jer. Tusind tak, fordi I er med på den 23. december. I morgen er det juleaften. Det bliver så spændende. I morgen er det juleaften. Der er ikke så lang tid til. Der er længe til. Der er alt for lang tid. Ja, det er lang tid. En dag. Ja. Så skal du slå mig bare, Benjamin. Jeg er F5, så jeg kan ikke rigtig. Hvad er det, du prøver på, hva'? Jeg prøver at slå dig, mens jeg er F5. PvP sådan her, PvP. What you gonna do? What you gonna do? Dårlig idé. Men det var simpelthen alt. Husk at give like og husk at se med i morgen, hvor vi danser rundt om juletræet og alt det der halløj. Og vi har ikke engang spurgt om et spørgsmål. Jeg har en idé. Hvad for en af alle de her ting var den fedeste bygning? Ja. Hvad siger du så? Hva'? Ja, var det ikke? Ingen kommentar. Ingen kommentar. Du har intet at sige. Men så det er jeres opgave. Skriv, hvad for en bygning, der var den fedeste. Og så ses vi egentlig bare næste gang. Husk at subscribe til den her kanal. Adios. Det var godt nok episk, hva'?